Hej. Hvad så? Ikke så meget. Jeg havde bare lige lyst til at snakke. Nå. Men har du ikke travlt? Er det ikke nu, at du skal mødes med dem nede i byen? Jo. Er du okay? Ja. Jeg ved bare ikke lige, om jeg kan overskue det alligevel. Jeg forstår godt. Jeg har fået fri på tirsdag, så der er ingen problemer. Chefen forstår det. Det er jeg glad for. Hvornår kommer du hjem i aften? Jeg er nok først hjemme ved 11-tiden. Okay. Jeg er nødt til at løbe nu. Men vi ses i aften, ikke? Ja. Godt. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Hej. Hej. Du skal drikke 4 selv. Det mener du ikke? Hey! Så må vi være der, hva'? Ja, sorry, jeg havde lige lidt tøjkris. Vi kender her. Sæt dig. Har vi den? Kan du ikke? Hey, jeg synes ikke, jeg så dig til festen i weekenden. Nej. Bund øl. Hvad? Bund din øl. Nej, kan jeg altid huske, at det er bare Jeg er fordi, jeg har det kort? Selvfølgelig. Det ved du da også Ja. godt. Bund? Nå, okay, jo. Nej, vi skal sgu lige invitere ham til den der Facebook-gruppe. Var det ikke dig, der skulle stå for det? Vil du gerne vil sige noget? Nej. Okay. Nå, hvad vil du gøre? Var den 14? Åh. Ja, det bliver til 14. Det er ikke helt godt. Man skal følge med. Så skal du også til at drikke en del. Jeg tror, det er din tur. Jeg kan lige på toilettet. Det kan du ikke. Du har ikke noget tidskort. Hey! Hallo. Jeg skal tisse. Ja, lige et øjeblik. Kaja? What? Hej, Emma. What? Hej. Hej, fuck, det er længe siden. Hvordan har du det?
Jeg har det godt. Hvad med dig? Fedt. Jeg har det også fucking godt. Nej, What? sjovt. Ej, hvor griner du er her. Hvad er det stadigvæk forfatterskole? Og... Jeg har faktisk lige været til opsættelsesprøve derovre, så jeg venter faktisk bare på svaret. Fuck, hvor nice. Ja. Ej, fucking godt. Skal vi ikke lige snakke? Altså, Jo, fuck, det er længe siden. Ja. Det er mærkeligt. Ja. Okay, men kan du huske dengang fra, jeg tror det var studenterkørsel, hvor vi var kommet tilbage til byen, og så står du seriøst derhen, og du kaster bare din hue lige ud i åen. Det var så træls. Det var ikke engang meningen, jeg ville kaste den. Det var sådan for sjov-agtigt. Sådan, tabte jeg den Ej, det var seriøst, det var fucking sjovt. Og jeg kan bare huske alt teksten inde i, den var vist det hele blev bare væk. Sådan alt det, sådan, du havde skrevet noget, min mor havde skrevet, altså du ved, det hele kom bare væk. Det var helt, det var fucking sjovt. Også fordi jeg sådan, fik jo ikke folk til at skrive det igen. Så Nej, det var bare gone. Ej, det var virkelig grineren. Ja. Det er seriøst også noget flot julelys. Prøv at se. Ja. Jeg glæder mig faktisk virkelig meget til jul. Skal du holde jul med din mor og far? Ja. Kaja. Hey, hvad sker der? Så. Det er fordi... Min far... Du behøver ikke sige